Hej YouTube. Nu vil jeg lige vise jer noget Lego igen. Altså, jeg havde købt X-Fighteren for lang tid siden. Og jeg havde også købt Y-Fighteren for lidt tid siden. Så jeg sat lige og blandede dem lidt. Så jeg blandede den sammen uden tegning eller sådan noget. Eller andre YouTube-videoer. Jeg satte med en Lego-klump. Blandede dem sammen og skilte mig i dele. Så det her kommer fra Y-Fighteren, fra X-Fighteren, fra Y-Fighteren, fra X-Fighteren, fra Y-Fighteren. Så det, lad os se på det. Man kan for eksempel lige tage den her, dreje på den, sådan et tandhjul herom, så drejer man lige på det. Det er jo en funktion for X-Fighteren, bare mine Y-Fighteren stille på. Jepper. Sorry, jeg skal lige have den. Godt så. Ja, sådan. Det var nogenlunde det. Så herom, så kan man lige åbne denne her. Så er der en motor, som drejer på tandhjulet, så kan man se motoren her. Motor. Og så skal jeg lige have tage fat i noget hernede. Herhenne, hvis I kan se det, så er der et lille rum hernede. Nu skal jeg bare lige have den ned, det kan godt blive et lille bitte problem. Men så kan den her lige sidde. Undskyld, så er det. Der er ikke så meget mere til. Men husk at skrive, hvis I synes, vi skal lave noget andet, eller subscribe, hvis I synes, vi skal lave nogle flere videoer nu. Så det kunne være fedt. Men altså senere i dag får jeg nok også uploadet en video, der hedder for min egen lille